Dejlig morgen. Og Thomas. Dun, dun, dun. Hvem er det, der ringer på? Hvem er det? Hvem kan det være? Det er Christian. Eller kom nedenfor. Hej Christian. Hej. Hvad så? Skal vi ind og klare Ender Dragon? Jo, det kunne vi da godt. Jeg skal bare lige den her med gear. Ja. 2 sekunder, du. Yes. Kigger han? Nej, okay. Sådan der. Den her skal vi huske. Den er den. Den og den. Lukker lige hurtigt. Så skal vi gå herind. Du. Sådan. Der. Nu har jeg både Eye of Ender, min bue og et sværd og nogle pile. Så er jeg klar. Kom så Christian, nu skal vi gå. Christian, det var så en god idé der med, at vi holdt pause for YouTube. Ja. Yeah. For nu har vi energi til at lave flere videoer. Ja. Men vi mistede desværre en. Han gad det ikke mere. Vi mistede Anders. Det er både rigtig skidt. Men selvfølgelig også sådan, så er vi jo 2. Så er det måske lidt nemmere at holde styr på, hvad vi skal. Ja. Men skal vi komme videre? Ja. Ja, kom så. Nu går du. Så skal vi ned i minen. Ned i minen lidt. Ja. Og så skal vi måske prøve at lede efter en grotte. En rigtig god grotte. Er du klar? Ja. Lad os komme videre. Det var så en god idé, vi gik til højre. Der hvor de der miner skilles. Fordi ellers har vi ikke fundet det her område. Det er da rigtig fedt. Vi skal til Ender. Ja, kom så. Kom så. Ja, jeg kommer nu. Så fandt vi portalen, Christian. Yes. Er du klar? Ja. Da. Sidste, Christian. Hvad ser du den? Ja. Er du klar, Christian? Ja. Klar til det bedste i hele dit liv? Yep. Det er det, vi har spillet for i så lang tid. Vil du først, eller skal jeg? Du hopper først. Geronimo! Så er vi her, Christian. Må vi... Lad os gøre det. Nu begynder jeg at bygge. Yes. Bang. Pas på, du ikke falder. Ja, her. Jeg tror, jeg bygger den vej. Så vi kommer tæt nok på. Nu er vi der. Sådan her, nu er vi der. Lad os komme videre. Hop. Der går nok mange. Måden vi skal dræbe den på, det er at ødelægge de der flyvende kugler oppe på de her store obsidian-tårne. Okay. Ellers så får den liv. Er du klar? Ja. Kom så. Yeah. Holy shit. Pas på. Wow. Det var en. Nu skal jeg have nogle flere. Enderman. Nej, den på mig, så tør ikke at være alene.
Hvor er du hen? Nej! Thomas, du er ikke fremme. Der. God. Bare et par stykker mere, så kan vi dræbe den. Yay. I må gøre det på stien, Thomas. Okay, Christian. Nu kommer vi snart til det øjeblik, hvor vi skal dræbe den. Nå, du kommer ikke dernede. Jeg kan ikke nå den. Ja! Yeah! Nu har vi den. Nu kan den dø. Nu skal vi bare få den. Kom nu, Ender Dragon. Hvorfor kommer den ikke ned til os? Ikke tør. Sådan en bange buks. De er bange buks. Christian. Hvad? Christian. Den eneste måde, vi kan dræbe den på. Giv mig den potion, vi aftalte, du tog med. Giv mig den. Den der. Ja. Feel potion. Kom så, din dumme drag. Jeg gjorde det. Altså, vi har en mere. Jeg har en mere. Okay, du må hellere bruge den. Vi bruger den sammen. Ja. Dumme drag. Jeg stiller mig herop, Christian. Fint. Kom her. Nej, Thomas. Nej, den er værd. Fortæl, nej. Okay. Det tager lidt tid for den her dumme. Hey, jeg ramte. Næsten. Gå nu. Jeg skal ramme det sidste skud. Sidste skud. Sidste skud. Yes. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Yeah. Thomas. Boots. Wow. Vi gjorde det. XP. Ja. Men hvad er det for noget, Christian? XP. Nej, den her ting der, vi har aldrig set den før. Hvad er det? Hvad er det for noget? Hvad er det? Er det en portal? Hvad er det der? Hvad er det for noget, det der? Det ved jeg. Hvad er det for noget magisk noget, det her? Det har jeg ikke en anelse. Christian? Ja? Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Jeg har hørt om Hvad? det før. Det er en portal til YouTube. Hvad? Tilbage til YouTube igen. Yay! Skal vi hoppe sammen? Ja. Hold mig i hånden, Christian. Ja. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, hop!